Hej så guys, velkommen til den her video inde på Cyber Prison. Vi er lige joinet. Ja. Tak for 70 subs. Ja, tak det er for 70 subs. Mega hurtigt og mega lækkert. Yep. Og vi er lige startet herinde. Der er 4 inde. Og yes, man kan skrive skråstreg YT. Ja. Men vi skal have 250 subs og 120 til 200 visninger per video. Så vi mangler lidt. Og vi håber bare, at I vil få en med at støtte os i det. Ja. Så vi kan få YT. Og måske join serveren. Ja, så kan vi spille med nogle flere, så kan vi spille med Ja, med så kan vi måske spille med jer lidt. Ja. Ja. Casino er så herinde. Hvor? Ja. Casino. 20.000 for en emerald en. Hvad kan man vinde i den? Men det er kroner. Jackpot er 50.000. Jamen det er sådan nogle kroner her i. Rigtige penge herinde. Ejerne inde. Ja, men jeg har lige skrevet, at vi optager. Nå, kom vi til over mine. Ja, hvor er mine henne? Den er herovre normal mine. Ja, jeg kommer. Miner, Karl. Missioner. Der er ikke noget. Er der ikke nogen missioner? Jo. Missioner. Jeg kan ikke se det. Missioner. Jeg er lige godt joiner igen. Du har ikke nok kul på dig. Okay. Så man skal have kul. Så gør vi det nok. Og cobblestone og sten. Så bare min det hele. Ja. Og det er sådan set fedt nok. Og vi vil nok starte en ny sæson her. Serie. Herinde. Og prøve at skaffe nogle penge. Komme videre. Ja. YT hvis det er. Vi håber bare, vi kan få YT hernede i C, fordi at så har vi YT, B og C. Nej, B og A og C. Ja. Og måske en YT til, hvis det er, vi får snakket med ejeren, hvis vi får YT-rank. Ja. Men det kræver jo, at I støtter os i det. Ja. Så bare gå ned og subscribe nu, hvis det er. Og se videoen mange gange. Ja. Alle vores videoer skal Og del videoen med jeres venner. Ja, og vis det til dem også. Hvor meget kul har du? Et stykke. Hvor meget cobblestone var det, man skulle have? Det kan jeg ikke huske. Men jeg har til gengæld 3 jern. Jeg har 5 jern. Jeg er i jerngear. Du har ikke nok coal på dig, så der. Det er 32 kul og hvad hedder det? Ja, men cobblestone. Ja, det var 200. Okay. Man får garanteret penge af det. Ja. Så jeg tager den med cobblestone først. Ja, det gør også. Og 2 stacks normal stone skal vi også have skaffet. Ja, der skal vi bare lige have en celle, men også med en ovn. Ja. 200 cobblestone, hvor mange stacks er det? Det er 2,5 liter. Det er 3 et eller andet. Okay, så starter jeg bare lige med at tage 3 stacks. Hvor mange har du indtil videre? Snart 2. Luksus. Jeg har 10 kroner nu. Fordi jeg har minet 100 blocks. Jeg har også 10 kroner. Tag jernet, det skal vi bruge til iron gear. Ja, vi skal bare have iron gear hurtigt, så kan vi bare så kan vi også komme ned i black market. Ja, og vi skal også finde ud af, hvor black market er. Ja, og så kan vi måske lige skype med ham der bagefter.
Så kan vi måske optage en video med ham. Hvis han var med. Ja. Eller de sidder 2 herindefra. Mm. Var det Ejeren, du sagde? Nej. Er det Ejeren, vi skulle også med? Nej. Okay, hvem var det så? Det er bare en eller anden, der spurgte, om der var nogen, der ville Skype. Nå, jeg har ikke mere pickaxe. Nå, okay. Jeg har ikke, du har ikke nok cobblestone på dig, okay. Så går man først ind i casinoet. Løber igennem casinoet over til solen. Du har jo råd til en pickaxe herovre. Man fik jo 10 kroner. Er der pickaxes derovre? Der. Men for helvede, så løber jeg tilbage. Men du har kun råd til en, medmindre du når mine 100 blocks, men det gør man jo nok. Ja, fordi vi skal jo have 200 cobblestone. Ja, og vi gjorde minus 100 før. Ja. Hvor var det, der var en... Okay. Ja. Så Luxus. Vil du give link til din kanal? Vil du give link til... Ja. Han spurgte, om jeg ville sætte link til hans kanal. Hvad? I beskrivelsen. Hvad er hans kanal der? Den hedder... Saxe Voss. Nu skal han tak. Luxus. Hvor meget cobblestone har du? Og lige under kanten af 3 stacks. Jeg har... Du modtog 20 kroner, fordi jeg har mine 200 blocks nu. 20 kroner. Kan jeg få dem udbetalt på morskort? Han miner med os. Det er ham derovre. Hvad hedder hans YouTube-kanal? Saxe Voss. Vi tjekker den bare, når det er, at vi skal redigere videoen. Ja. Han miner lige der. Ja. Han er da en smækker lækker fyr. Har du ikke 3 stacks egentlig? Jo, men jeg venter jo til den her pickaxe er færdig. Hvordan? Hvor meget kul har du? 12. Hvor meget jern? 11. Så er det ikke derfor. Jeg har 16 jern. Har han egentlig abonneret på vores kanal? Nej, men det vi sender jo bare, hvad den hedder, når det er, vi skyper med ham. Ja. Han går forbi alt hjernet. Nu er jeg 13 og 14. Jeg har 17. Så er det op til Mina og Karl, mand. Ja, Mina og Karls. Er der flere missioner? ja, der er med stone, brændsten, og der er med kul. Man kan også med cobblestone igen. Ja. Men skal vi ikke bare sige tak for den her gang? Jo. Okay. Tak fordi I gad at se med. Vi ses næste gang. Hej hej. Ja, hej hej.